Godt. Vi tager et eksempel med en eksponentiel funktion, der går igennem to punkter. Den ene den hedder 2,3, og den anden er 5,24. Vi skal finde en forskrift. Og vi ved, fordi den er eksponentiel, at forskriften altid er på formen f af x er lig med b gange a i x. Så er den eksponentiel. Så vi skal have fundet et tal til b og et tal til a. Og det har vi formler til. Vi ved, at a, den kan vi beregne med den formel, der hedder x2 minus x1. Her op for oven, så laver man rodtegn, og så y2 over y1. Og b, den kan man finde ved at sige y1 divideret med a opløftet i x1. Godt. Så inden man går i gang, så kan man lige kigge på sine punkter og finde ud af, hvad er x1, x2, y1 og y2. Det er de værdier, vi skal bruge i formlerne. Det første punkt, det kan vi sige, det er x1 og y1, der hører sammen. Og det andet punkt, x2 og y2. Så har vi det på plads. Og så kan man starte med at sætte ind i sine formler. Så vi starter med a. Vi skal have x2 minus x1 op for oven. Og vi ser, at x2, den er 5, og x1, den er 2. Så laver vi rodtegn. Og så y2, den kan vi se er 24. Og y1, den var derovre, den var 3. Så hvis vi lige reducerer det her, 5 minus 2, det giver 3, så jeg skriver et tretal heroppe. Det er altså den tredje rod, vi skal til at regne med. Og 24 divideret med 3, det giver 8. Så den tredje rod er 8, det vil sige et tal, man kan gange sammen med sig selv 3 gange, og så få 8. Og det er tallet 2. 2 gange 2 gange 2, det giver 8. Normalt så kan man også tage de her rod på lommeregner, fordi det giver tit et kommatal, så kan man ikke regne det ud selv. Godt. Så nu vil vi regne a. Det næste, vi skal til i gang med, det er så b. Og vi sætter igen ind i formen. y1, den var 3. Kan vi se deroppe. Og a, den har vi lige beregnet til at være 2. Og så skal vi have den opløftet i x1. Og x1, hvis vi kigger på punkterne, så er den også 2. Så vi får altså en brøk, der hedder 3, og så 2 i enden, det giver 4. Det kunne vi også regne om til kommatal, men vi beholder lige brøken. Så er vi klar til at lave vores forskrift. Vi har tallet for a, det var 2, og tallet for b, det var 3/4. Så det vi ender med, det er en forskrift, der hedder f af x er lige med b. Kan vi se heroppe. Det var 3/4 gange a, der var 2, og så i x. Så har vi lavet en forskrift for den eksponentielle funktion, der går igennem de to punkter, 2,3 og 5,24.